Opsætning af belønningsgamificering har aldrig været nemmere i blot 3 trin på klientens administratorpanel. Når du har klikket på fællesskabsindstillinger på klient-admin-panel og gamificeringen, de 3 trin til oprettelse af belønninger vil blive oprettet. Det første trin er at oprette en belønning ved at klikke på pilen-knappen på fanen belønninger. Pop-up ind til oprettelse af belønninger vil blive vist, hvor du kan indtaste belønningsnavnet og beskrivelsen af belønningen, hvis nødvendigt. Derefter tilføjer du billedet af belønningen og klikker på OK-knappen for at tilføje den. Derefter fortsætter du med at gemme ændringerne af den tilføjede belønning. Klik på pilen på kampagneknappen. Tilføjelsen af en ny kampagne kan vælges ved at klikke på plusknappen for at oprette. Tilføj navnet på kampagnen, sammen med de valgte belønninger til kampagnen og tidsrammen for hvornår den starter og slutter. Når kampagnen er oprettet, kan den aktiveres eller deaktiveres. Hvis den deaktiveres, kan kampagnen aktiveres igen.